Politisk eller religiøst motiveret? Det er videre, om vi vil klassificere det som terror. Er det rigtigt, hun blev stenet? Margrethe Tormod, direktør i Udlændingsstyrelsen Danmark. Så jeg flygtningepolitik holder vi at mange vil undergrænse sammen. Hvorfor skulle jeg hjælpe dig? Og hvordan går det med Saga? Det går ikke særlig godt. Hun vil ikke altid se mig. De fleste som har betydt mycket for mig har antingen dødt eller så er de borta på annat sätt. Du har Henrik. Jeg har haft. Hvem er jeg overhovedet? En far, der leder efter sine børn. Undskyld. Reda mennesker er farlige mennesker. Så du forsøger at skabe et idealsamhälle? Det er en utopi. Det kommer aldrig fungere. Du tror ikke på det gode i mennesker.